Forklar kort, hvad maksimal ildoptagelseshastighed er, og hvordan man direkte kan måle maksimal ildoptagelseshastighed. Den maksimale ildoptagelseshastighed er et udtryk for, hvor mange liter ild kroppen kan optage per minut. Jo mere ild man kan optage, jo mere arbejde kan man udføre i længere tid. Den maksimale ildoptagelse måles ved, at man måler, hvor meget O2 der findes i idrætsudøverens indåndingsluft, og hvor meget O2 der er tilbage i udåndingsluften. Idrætsudøverens ventilation ganges derefter med den procentvise forskel mellem indåndingsluften og udåndingsluften, hvilket så giver ildoptagelseshastigheden. For at måle maksimal ildoptagelseshastighed kræver det, at man kobler idrætsudøveren til et masseudstyr, hvor han eller hun skal yde sit maksimale, indtil der vil være en udmattelse efter omkring 5-10 minutter. Yderligere er et skema tilkoblet udstyret, som så måler din maksimale ildoptagelse. Man kan også tage testen indirekte ved hjælp af lineære sammenhænge, f.eks. en BIP-test eller en step-test. Beskriv og sammenlign resultaterne af en BIP-test og en step-test. Vurder herunder, hvilken I betragter som den mest pålidelige. Vi betragter BIP-testen som den mest pålidelige test. I BIP-testen får man ydet sit bedste, og man når sin maksimal puls. I step-testen yder man ikke sit bedste, da testen er på 5 minutter. Derfor kan man ikke presse sig selv, som man kan i en BIP-test. Hvis BIP-testen skal udføres optimalt, kræver det, at en person virkelig yder sit maksimale. Vi har valgt at bruge Nicolines resultater og sammenligne dem. Nicoline, hun har en skade, som gør, at hun ikke har kunnet yde sit maksimale i BIP-testen, så vi kan ikke regne 100% med vores resultat. I BIP-testen havde Nicoline et kondital på 43,2, og i step-testen fik hun et kondital på 53. Der er en kæmpe forskel på de to testresultater, og man kan diskutere, hvilket der er mest rigtigt. Der kan selvfølgelig også opstå fejlkilder undervejs, f.eks. da Nicoline tog sin egen puls efter step-testen. Hun kunne nemt have talt forkert, hvis det var svært at mærke pulsen.